Så Næstved, der kan løbe den anden vej. Oj. Så fik han. Og det kan man jo så mene om, hvad man vil. Men det er fakta. Ja, og så har de også haft skader, det kan vi også godt bruge som en undskyldning, selvom det ikke skal være det hele. Men Mosley var jo efterårs store profil i ligaen. Stil. Bum. Emmer sammen fra distancen. Svart var lige ved at få fat i den under kurven. Nej, det er godt spillet og flot udnyttet. Godt lave her. Det er måske ikke lige den rigtige afslutning at tage for en ny chance. Øj, kæmpe dunk her af Darko Jukic. Mosley holder den i live. Nosek. Og 2 tiltrængte til. Ja, hvis det var lykkes, så kan det være helt vildt. Det gjorde det dog ikke. Dunk mere. Fremragende. Ny mulighed. Godt at høre publikum her på hjemmebanen i Næstved. Ja, der er god volumen her, som sædvanligt. Så kom der highlight. Og så er jeg glad for, at Nelson og Churchill også har spillet en god kamp. Til mit hold. Det er godt taget også Gilmore. Så på den måde er det jo spændende, at de har 2 kampe mod hinanden til sidst. Absolut. Og der venter også en uhyre spændende kamp mellem Randers og Bakken på torsdag. Det er Anton Lønstrup, som får mulighed. Men en god udnyttelsesprocent, selvom det kun var en 2 af den her. Og her tager de endnu et stort skridt på vej mod de 2 point. Marcus Addison med en flot træer her. Oppe på 9 point i kampen nu. Et stykke op til de 16. Han plejer at score op. Han har lagt for land med bravur 10 point. Jamal Baker Jr. lige efter med 8. Okay. Kombination her. Gilmore. Han henter Baptiste. Ja, bliver lige dæsk i det. Gustav Rønneholdt med 3 point. Vi har også åbnet fra den distance. Det er et aggressivt Randers hold her. Skal jo selvfølgelig ud og 3,5 minut. 7-5 bliver det her. Med Kamada med de første point. Anden ende er, at de holder fast og får altså alle de offensive rebound her. Og den der er ikke god. Og endelig kommer lige ind og får fat her af dem i sorte trøjer. Ja, det var vel nok sæsonens bedste præstation af Caleb Hoffman, vi så
imod BCK. Og de tager ikke de rigtige beslutninger lige nu. Og her bliver der bare lige lagt låg på. Zay Williams. Og de finder løsningerne. Og alt for mange turnovers, har der været alt for mange brændte chancer. Jacob her har været et af lyspunkterne med sine træer. Så er det også gæstende Orle her, der har fået bedre fat i rebound-spillet. Samtidig med stor effekt. Lukas Meyer over for Churchill. Ja. Med en sportskliché. Sikker på de her free throws, så det er han også den her gang. Og gæsterne foran igen. Lukas Meyer Christensen med nummer 15 har vi fået ind. En af de få danske spillere, og så får vi lige en... Churchill føler sig varm. Heller ikke langt fra. Og rebound Williams. Den plejer han har mange af i løbet af en kamp. Over 9 for at være helt nøjagtig. Rebounder han per kamp. Zay Williams fra Næstved. Jean-Baptiste med en fin aflevering. Godt Næstved-spil her. Og et lille forsigtigt afsted. Modsat vej. Op på pladen. Men ingen point på returen. Så er det Næstved med chancen for et hurtigt raid op ad banen. Og den kommer der fra Gilmore. Så er det Churchill. Okay. De er trods alt menneskelige. Horst fra distancen. Ja, fint lavet her. Men det bliver et hundeslagsmål om den titel. Så tæt som det er. Det virker til, at topholdene kan slå hinanden mere eller mindre på kryds og tværs. Godt spillet her Næstved og et lille ballang fra træeren. Nej. Men også ikke med rebound. Det er klasse. Klasse. Gå lidt mere til dem derinde. Bakken må altså ikke få så lette scoringer til, det er lige for god til. Ja. Og det er ikke rigtig sludet fra Williams. Elliot. Ude i hjørnet. Det er flot. Det er bag det her. Det er flot lavet, det skal han bestemt have credit for, men igen næsten fordi... Lidt for passiv måske. Ja, det er de altså. Det bliver lidt for nemt for Bakken i mange aktionerne at komme ind til ringen der. Det er også fint, det der. Ja, Gilmore. Mens næsten faktisk har virket som om, de lidt mere ensidigt prøver at arbejde bolden ind i posten. Det er ikke mange trepointsskud, de prøver at sætte op, selvom det ellers er en af deres helt store kvaliteter. Nej, det er måske en taktisk genistreg, at de har fundet det. Hvor ligger den i? Ja, selvfølgelig sætter han Darko Jovic. Ja, det er noget, det han kan. Ja. Han kan mange ting, Darko. Fantastisk all-round-spiller. Ja. Det er også godt lavet, det her. Og det er simpelthen for nemt. Sløset inbound aflevering. Ja. Og så fik vi 2 sikre point til Redpath på jagt. Det er også godt hættet ned. Og det er nogle vilde rebounds. Så Devin Gilmore til slut. Midok Pej igen. Læst afleveringen. Så kommer de ellers bullerne her. Gilmore, der er ikke nogen, der tør stoppe ham. Ligger på under 10% fra gulvet. Meget start, så de har fået på det her opgør. Alt imens Gilmore godtager vi så efter et par fine minutter. Johnson vælter, får ikke noget. Prøv at se den fart her også, de skyder. Gilmore. Det er også en svær størrelse, der venter der. Anders, der er godt kørende og forsvarende. Pokalmestre vandt et kæmpe drama her i søndags imod Bakken Bears.
Ja, der er ikke meget at gøre. Lukas Meyer får nye sekunder at arbejde med. Gilmore. Atletisk. Jeg skal lov for, at de har fået skudt sig ind på kurven med 3 pointerne, gæsterne fra Amager her. Det er godt. Quackenbush. Nogen, der skal sætte den, så er det ham, men den misser han altså, den her. Hoffman. Keycheck. Dog ikke denne gang, men der blev fuldt op. Lige præcis. Mosley blev bremset. De fastholder dog de hvidklædte. Ja, der fightet i. Og lave af det. Den første periode, der startede som et festfyrkeri af scoringer, så faldt lidt i kadence for dem, men de havde forestillet sig ved pausetid. Og også her i starten af anden halvleg. Og en udebane. Stor kamp selvfølgelig for dem. I forhold til at komme i pokalfinalen igen, som de jo var tidligere på året. Jacob bevæger sig hurtigt afsted. Rammer dog ikke plet med sit layup. Lille run her Næstved. Lad os se, om de kan sænke det her skud også. Det kan de. Ja, ja. Ja, han kan ikke komme til der. Dalstorff. Mosley. Gilmore tager et hurtigt forsøg. Ja, han danser lige til sidst. Svart svinger den hurtigt baglæns. Og Artes prøver igen. Lige ved at lykkes faktisk med en ny træer. Det er godt spillet her. Ja, flot scoring af
gemmer sig ham. Lige ved næsten for at tæs med sidst. Jeg tror umiddelbart kun Bakkebærs, de får et angreb mere i den her kamp. Han spiller Brent. 3 sekunder på skud, og den sender han afsted, Jacob. Ja, det var næsten også for meget det gode. Flot fundet. Flot fundet. Så helt åbent fra Baptiste. 2 point. Points marginal i hjemmeholdets favør. Det kan være, det bliver mindre her. Ja, det er flot. Og kaninerne, de skal bare have løbet dem henover inden nu. Nu er det altså dem, der går op på førstepladsen. Jean Baptiste, 3 point. Skab. Godt samspil, kammerater. Okay imellem. Ja, en misforståelse i Randers. Det er jo ellers et af de områder, hvor de har været aller stærkest. Randers og notorisk er stærke. 4 træer. Korter kan måske lige lidt for meget her, hvor så er okay. Og på 11 point for gæsterne. Ja, Anderson nede, det prøver de at udnytte. Jean Baptiste ikke rigtig fundet opskriften og kom forbi det, der måtte også betegnes som et af ligaens bedste forsvar, hvis ikke det bedste. Ja, Hoffmann der. Næstved. Horsens har lavet 3 turnovers. Her Trent Jacob. En arbejde med Nosik. Det her, det går så stærkt. Hoffmann omsæt Rungby med et skud. Og de er hurtigt over den. Og her. Øj! Ja, han var derop. Mark Nielsen. Han glemte lige at få sat et produkt på, og så ender det. Slutninger. Hargrove tilbage til King. Ingenting der. Taber den, men igen et rigtig godt sat op. Angreb af bakken kommer flot til kurven. Det er en rigtig god afslutning. Godt næste spil her. Hoffmann med flot scoring her. Virkelig godt forsvar. Yuki Thor for Mosley. Svær afslutning. Ja, men han kan det der, Jukis. Han må godt tage det skud. Men her der holder næsten godt for det i forsvaret. Altså Elliot. Ja. Så er de ved at komme i gang nu med skytterne. King spiller også på mange tangenter, tager den til kurven der. Ja, og igen lidt for vægt forsvar, når bakken tager den til ringen. Orsæk i hans første offensive aktion. Ja. Der svigter han ikke. Den store hollænder. Hvorfor det går så skidt. Så lige når man taler om det, jamen så var der endelig en træfsikker afslutning. Og det bliver lynhurtigt modstand. Go, lyder det. De er ikke færdige endnu. Det handler selvfølgelig også om at blive ved med at sende signaler rundt til konkurrenterne, om at de er, hvor de skal være. Anders. Nosek. Her. Og et potentielt.
Så Næstved kan løbe den anden vej. Oj. Så fik han. Flot individuel basketball. 60 point har vi rundet nu. Tucker fyrer af. Hurtig basketball her. Måske også lidt for hurtigt denne gang. Gamberville. Kort. Det var Svendborg-bold. Nej, Røvl Næstved-bold. Selvfølgelig mister den så bag. Svart svinger den hurtigt baglæns. Og Artes prøver igen. Lige ved at lykkes faktisk med en ny træer. Tænker man jo, det kunne have været en helt reel kamp. Ja. Men det er godt nok ikke det billede, vi har siddet med. Nej. Gemmer sammen. Lige ved næsten for Artes med sidsteren. Det er stærkt af den unge mand. Misser dog ekstra forsøget. Agro. Hurtigt aftræk, men ingen point. Gamberville. Gamberville føler sig varm. Det er voldsomt nok at skal sige det. Altså lige været bag med 21 point. Jukic. EJ svinger den hurtigt bag. Polakovic misser. Det er måske ikke lige den rigtige afslutning at tage for en ny chance. Ja, de får bolden igen. Lejet dunking contest i opvarmningen. Det var altså ikke for lidt, han gav den. Og også ikke misser, men de får en offensiv rebound. Og det kunne lige noget i hvert fald også, det Gilmore ville følge op på i hvert fald. Her har han Giver ham pladsen til Kurv, ud af forsvaren og 2 nemme point. Men Horsens er generelt garant for gode highlights. Vi havde en top 10 over de bedste plays i grundspillet, da det var overstået. Og de 10, der var der altså 5 af dem, der er med Horsens. Ja, ikke helt nok, eller også var det afleveringen, der ikke var lige præcis nok. Det var bare rigtig ærgerligt for Næstved, at de nu smed den væk i stedet for, og nu tror jeg også, de mister den mulighed for at gøre det igen, fordi de kommer ikke til at sove i timen igen, Horsens, på den der. Gilmore med reboundsen. Det lød som om Rungby i halvlejsinterviewet eller i pauseinterviewet ikke var enige i, at det havde været 20 gode minutter allerede der, så det kan godt være, at han mangler et par stykker, men måske de kan nå 38 gode minutter i dag. Men det vigtigste lige nu, det tror jeg bare, at sejren de gerne vil have med. Men følger vi statistikkerne, så er det også det, der skal ske i dag efter sejr, nederlag og så videre. Helt åbent til Balank. Og rebound, Gilmore. Men ikke. Nå, så kan vi godt tage den lidt med ro. Riyad misser. Og Balank
Endnu en rebound. Også, ja, han tager lige temperaturen på spillet. Ja, de har heller ingen grund til at skynde sig op. Og lave hurtigt fast break point. Jo flere sekunder de kan få klokken, jo bedre. Ja, de kan jo kontrollere den her kamp hjem nu jo. Han spiller bredt. 3 sekunder på skud, og den sender han afsted, Jacob. Ja, det var næsten også for meget det gode. Der vil et godt bud på den bedste Næstved-spiller i dag. Ja, det var godt set, hvis man havde draftet ham den anden dag i overtime, var. Ja, det var der en, der gjorde, ja. Og så er jeg glad for, at Nelson og... Så på den måde er det jo spændende, at de har 2 kampe mod hinanden til... Baptiste igen. Lidt ude af balance. Den bliver for kort. Hurtigt angreb her fra hjemmeholdets side, men den vil ikke i den her gang i hvert fald. Jeg sidder lidt med fornemmelse af, at det godt kan blive et afgørende tidspunkt, det her. God offensiv. Spillet første 10 minutter. Så veloplagt et hjemmehold. Så dårlig en start. Og gæsterne bullingen der. Bjørklund. Nu efter 3 point mere. Og ikke rigtig i nærheden. Baptiste. Ja, bliver lige dask i det. 6 nederlag i de sidste 12 kampe. Ja, det er ikke noget, som bekymrer Daniel Pavlakovic. Det er noget at sige, men vi må alligevel konstatere, at der er et eller andet, der ikke fungerer. Det har der i hvert fald været en masse af i den her første halvleg. Specielt angrebsmæssigt. De skal op over i anden halvleg. Alt imens Svendborgs dårlige straffekast-statistik, den bare fortsætter. Og en frustreret træner, ikke mindst, der skal ind og levere noget af en donortale. Ja, de kan simpelthen ikke ramme skuddene. Og nu er vi igen nede omkring 20%. Svendborg kæmper også med at få produceret.
atmosfæren. Folk nægter altså at stoppe med at klappe her. Fantastisk ramme om den her topkamp, altså nummer 2 mod nummer 5 i stillingen. Og skal Randers komme over og blande sig i semifinaleræset, ja, så vil det være en god. Jean-Baptiste. Mark Edison. Selvfølgelig de store stjerner, der spiller fra start, så det siger sig selv. Vigtige point. Det er fornemt, at de kommer til de her 3-pointscoringer. Mangler pres. Ja, 8 sekunder. De skal selvfølgelig lige køre klokken ned her. Okay. Rammer ikke. Og så er det kamp. Frem fra gemmerne her. Edison. Nej. Det er vel forskellen lige nu. Effektiviteten. Der skyder også med at få lagt den her i. Det ligger på helt håbløse procenter. Randers 41% fra gulvet. Selvfølgelig under det, man kunne tænke sig, men det er altså det forsvar her. Nu er de så klar til at tage hul på de sidste 7 minutter plus det løse. De skal altså have fundet noget stort spil frem. Fuldstændig fremragende 4 korter, han har sat sammen her. Den der kan de godt lide akkurat. Her drama anden gang i sæsonen. Og de 2 hold her skal bruge ekstra minutter for at finde en vinder. Første gang var det altså hjemmeholdet, der trak sig sejrigt ud af det. Jeg tør ikke spå om, hvor den her kamp den blæser hen af i de sidste minutter. Anders har jo en eller anden fundet en eller anden evne til at spille lige op med de helt store hold i den her række. Første scoring i forlænget. Ardermann misser. Stadigvæk tid til et angreb, men de gør klogt i ikke at indkassere her. Hjemmeholdet selvfølgelig. Randers tager tiden 10 sekunder. På skuduret. Edison kan vel afgøre det her. Brænder. Og så har sekunderne. Skal afsted. Jean-Baptiste. Og heller ikke i anden omgang. Men den bliver på næste. Siger Williams. Kæmpe rebounds, kæmpe dunk. Og det er måske sådan et spil der lige kan være med til at antænde holdkammeraterne. Churchill åbnede ballet med en 3 af den her. Ja, 3-pointsforsøg her. Den er dyb. Rigtig dyb. Kan han holde sig indenfor, det kan han godt med et ballon. Så stille og roligt ind i de sidste par minutter. Den første quarter. Ikke rigtig fundet opskriften. Og kom forbi det, der må også betegnes som et af ligaens bedste forsvar, hvis ikke det bedste skudmand. Den sænker han. Jean-Baptiste og giver lidt morgenluft til gæsterne. Det bliver så kun 2 point. Scoringen her. Men stadigvæk inden for et spil. Team for Næstved. Det er fint i en quarter, hvor de ikke har ramt topniveau på nogen måde. Ja, her god, stor mulighed. Så kan den nå lidt til sidst. 10 sekunder. 2019. Men det er 2 hold her, der tørster efter at få væltet bjørnene. Bakken Bears her tronen i den her sæson.
Rungby med et skud. Væltet. Bjørnene, Bakken Bears har tronen i den her sæson. Rungby med et skud. Og de er hurtigt over den. Og her. Øj! Ja, han var derop. Men jo endnu et lag til den her uforudsigelighed, der er i ligaen i øjeblikket, synes jeg. Det er så meget dagsformen, der afgør det. Vi så Bakken Bears tabe til Svendborg her forleden. Aften med lige nu. Ja, der skal de altså give den lidt ekstra for at få skubbet deres helte i gang her. Give dem noget medvind, fordi det har været udfordrende. Og alt for mange turnovers, har der været alt for mange brændte chancer. Jacob her har været et af lyspunkterne med sine træer. Skyggen af Caleb Hoffman. Han er nummer 44 på ryggen og har lavet 19 point. For Team på Næstved, der jo spiller smalt i aften med kun 8 spillere. Så de 5 vi... Og Baptist, jamen selvfølgelig er det, men som i mine øjne er ved at udvikle sig til en MVP her i form Horsens. Stor kamp. Han er Næstveds nummer 7. Og foran med 11 byder sig også til. Og så bliver det altså svært. Ja, okay. Inviterer Kirkeholdt Sørensen her. Lukas Meier og for Churchill. Ja. Horsens har 3 holdfejl på samvittigheden her i fjerde kvartal indtil videre. Den der får de også fat i. Det er smart. Horsens har 3 holdfejl på samvittigheden her i fjerde kvartal indtil videre. Den der får de også fat i. Det er smart. Indtil videre. Den der får de også fat i. Det er smart. 3 points forsøg. Og 3-20 tilbage. Svend Jacob. Nej. Samtidig det de foretager sig her. Kører skuddet helt i bund. Og så får han lagt den der i stille og roligt. Merrick Nelson. Finder ikke noget her. Den der går ikke ind. Det har han altså ikke haft til stor held med Caleb Hoffman. Lukas Meier ind. Og så Redpath er kommet ind. Churchill igen fra distancen. Ikke langt fra. Redpath. Og rebound af Kirkholt. Nelson. Det var dagens mål der fra Gilmore. 15-12. Churchill. Rungby skyder. Det er altså første afslutning uden for den store bue. Han trykker i kurven der, Jacob. Og igen mister de bolden her. Næstved. Og Jacob tager et nyt skud fra distancen. Gilmore, der snitter næsten 10 point for Næstved. Har været et godt tilskud til mandskabet, siden han kom til. Møl går tilbage til Kirkholt. Lille lopskud, der var forbi. Og der er vel ikke noget, der tyder på, at Horsens de sætter den her over styr, sådan som det ser ud netop nu. Churchill. Jacob. Kort. Det skal være komfortabelt i, hvordan kampen er lige nu, fordi de har så rigtig godt fordel i forsvaret. Næste scoringer er ofte svære skud, de får. Berg tager skud. Ramte næsten plet, men... Sjov skudafvikling der. Ja. Og spil i begge ender af banen. Ja, det er det. Godt blok. Og igen. Sen kald. Og fløjte for hvad? Hvor de ellers har fået en del forsøg.
Jukic arbejder. Har test med sin første afslutning. King prøver, men det blev... Den vil ikke nede nummer 2. Meget fortsætter. Stor intensitet. Stændig. Godt fundet. Ui, han samler selv op. Hvad så der? Nej. Jeg kunne lige se, hvor mange folk, der er klar under. Redpath på jagt. Og står hættet ned. Det er nogle vilde rebounds. Og Devin Gilmore til slut. Fin pasning det her. Burde næsten være konverteret bedre. Derovre fra Gilmore. På Næstved der kan jeg gå med at gå op på førstepladsen med en sejr i aften. Så han godt nok har spillet 2 kampe mere. Men Svendborg får han lov at løbe hele vejen rundt. Og hvad med Hoffmann? Nej. Gilmore rebounds. Så lad mig lige gøre lidt reklame. Allerede fra det første sekund nærmest. Ja, nu skidt forsøg. Og 10-4. For en gang skyld en misset træer for Zay Williams. Et par ubesvarede scoringer mere fra Team for Næstved, så kan de veje morgenluft, men den her træer. Hoffmann. Heatcheck. Dog ikke denne gang, men der blev fuldt op. Mosley hurtigt ude i siden. Lukas Meyer Christensen, nej, bøjet af på ringen. Ny mulighed. Lige præcis. Mosley blev bremset. De fastholder dog de hvidklædte. Ja, og der fightet i. Og lave af det. En spiller, de er rigtig, rigtig glade for at få til rotation her næste, men det er jo altså tid at spille en ny spiller ind på holdet. Ja.
Jeg arbejder også på det lige så stille og roligt. Ikke en af dem, der har spillet mest i dag. Nærmer sig 7 minutter. Poulsen forsøger sig. Ikke langt fra, men rebound Gilmore. Det kan lave her. Der er 2 ting. Altså, flot sæde, og Næstved har spillerne, der kan gøre det her, og selv finde deres skud og tage den til kugen. Men Næstved kan ikke være tilfreds med, at de skal til de her individuelle løsninger, hvor de ikke kan få sat noget ordentligt op som hold, for at komme ud af det hul her. Sammen med Caleb Hoffmans forsøg for 3'eren før, hvor han så ikke ramte. Ja. Ja, bliver der arbejdet af. De vil gerne have en fejl. Det får de ikke. Den første periode, der startede som et festfyrkeri af scoringer, så faldet lidt i kadence. Fordeler. Spiller chancen større. Men i kuren, det vil den altså ikke lige i de her momenter. Og så har vi en stillingskrig 18-12. Mortensen kan være med til at løsne op. Heller ikke her. Snummer kort rundt her. Gilmore. Så har Zay Williams på plads til rebounden. Og Team for Næstved skaber lidt afstand igen. Team for Næstved. Greg Elliott. Så har de lige gang i et run her op mod slutningen af den her periode. Op i sig selv. Og demonstreret, hvem det er, der ikke har tabt en kamp endnu i den her sæson. BMS Herlev tabte jo.